God formiddag og velkommen. Mit navn er Morten Nielsen, og jeg sidder her på Teknologisk Institut. Jeg er til dagligt faglig leder for AI og statistik og arbejder med at implementere din type værktøjer ind i virksomheden. Det værktøj, du skal høre om i dag, er Dynamisk Design of Experiments, som jeg vil snakke om i cirka 3 kvarter, hvorefter der er mulighed for at stille spørgsmål ved hjælp af QA-funktionen her i Teams. Der er du undervejs velkommen til at begynde at indtaste spørgsmål, eller ting du undrer dig over undervejs, og så skal vi nok tage dem til sidst. Men lad mig starte med at give dig et billede på, hvad vi kommer til at høre om. Jeg kommer til at snakke om en metode, altså Dynamisk Design of Experiments, der gør dig, der arbejder med optimering eller forbedring af processer i virksomheder, i stand til at levere kortere udviklingsprojekter, hurtigere produktionshastighed, renere produkter eller mere produkt, eller ressourcebesparelser på råvarer i jeres produkt. Værktøjet og tilgangen fokuserer på at løse et bestemt type problem, som det er at finde optimale indstillinger for en proces, baseret på et sæt forudbestemte kvalitetskrav. Det er et meget bredt problem, som mange virksomheder nok kan genkende sig selv i, og der er mange måder at tilgå og løse det på. Den måde, jeg vil snakke om i dag, er den metode, der hedder Dynamisk Design of Experiments, og en måde at bruge den metode på er via softwaren Brownie-B, som vi også kommer til at snakke om. Så hvad er et eksperiment, og hvorfor er det en god idé at bruge et design på det, sådan at vi undgår at blive det, som det her citat handler om, at intet eksperiment er komplet fejlslået. Man kan altid bruge det som et dårligt eksempel. Så det at finde optimale processer i industrien er jo svært. Når jeg snakker om processer, så mener jeg, at enhver situation, hvor vi har noget, der foregår, hvor der er en række ting, vi kan styre, det jeg kalder faktorer, der kunne være temperatur eller koncentration, omrøring, hvilke råvarer vi bruger og hvor meget, som indgår i et eller andet, som producerer et produkt eller et eller andet outcome, hvor vi mener, at det produkt har en form for kvalitet. Det kunne være pris, hvor meget udbytte vi har, vores produktionshastighed. Og når vi justerer på faktorerne, så ændrer vi på kvaliteten. Og vi vil gerne justere vores faktorer, så vi får den højst mulige kvalitet ud af vores proces. Det kan vi ikke bare løse fra et skrivebord og sætte os ned og tænke os til. Og det er derfor, vi laver eksperimenter. En god måde at tænke om eksperimenter på, er at se eksperimenter som målesystemer, som vi bruger til at fremstille data. Og de data er byggesten for modeller af verden, altså måder at forstå verden på. Og undervejs i vores arbejde kan vi bruge de her modeller til at finde hurtigere hen til vores mål. Så hvis vi forstår vores proces, så er det fordi vi kan tegne den her type oversigt over, hvad vores proces gør. Hvis vi ændrer på for eksempel temperaturen, hvad sker der så med kvaliteten? Hvis vi ændrer på pH i vores blanding, hvad sker der så med kvaliteten? Hvis vi kan tegne de her grafer af, hvad der sker, når vi ændrer på faktorerne en af gangen, så plejer vi at sige, at vi forstår, hvad vores system gør, hvordan vores system afhænger af de ting, vi kan ændre. Men der er lidt den fare ved, at det er overskueligt for os at kigge på en graf, hvor der ændres en enkelt ting og ser, hvad der så sker med kvaliteten. Så har vi desværre også en tendens til at tænke, at jamen, så må vi også samle data ind på den måde, hvor vi ændrer tingene en gang. Men det viser sig faktisk, at det at forbedre en proces en faktor ad gangen er ekstremt ineffektivt. I et eksempel her, der kan det være, at vi har en formodning om, at vores kvalitet på den lodrette akse afhænger af måske tid eller temperatur. Så når vi vil forbedre kvaliteten, så kan det være, at vi låser tiden fast, så ændrer vi temperaturen og måler en række data og ser, hvor er kvaliteten højest. Så sætter vi os ved den temperatur og varierer tiden, og så får vi et nyt sæt data, og så kan det være, at vi løber tør for tid og når til deadline, så må vi vælge de indstillinger, der gav den højeste kvalitet i vores data her. Den tilgang, som I måske allerede kan se her, gør os generelt sårbare over for præcis hvilke indstillinger vi startede med.
Og det garanterer ikke, at vi finder den globalt bedste løsning inden for den spilleplade, vi arbejder på. For den kan sagtens gemme sig. Og det bliver hurtigt uoverskueligt, hvis vi har mange ting, der kunne påvirke vores proces, og ikke bare 2, som jeg viser her. En metode, som er udviklet for meget lang tid siden til at angribe det her problem lidt mere systematisk, er Design of Experiments. I Design of Experiments, der bruger man lidt tid, inden man går i gang med at generere data, på at forholde sig til, hvordan ser spillepladen ud, altså hvad er det for et område, vi har eksperimenteret indenfor. Så bruger man noget statistik til at fordele et antal eksperimenter ud over det her, over spillepladen, og samler data der, med henblik på at tegne et kort, man så kan bruge til at forudsige, at her er den bedste løsning. Design of Experiments er som sagt en meget gammel teknik, og der er mange eksempler på, at det fungerer rigtig godt. Problemet, eller en praktisk udfordring med Design of Experiments, er, at det kræver ret mange eksperimenter at tegne det her kort, hvis man har mange ting, der påvirker ens kvalitet i ens proces. Så antallet af eksperimenter, der skal laves, før man kan tegne kortet, bliver hurtigt meget stort i praksis. Ydermere har det den ulempe, at man designer, altså vælger alle de steder, man laver et forsøg, inden man har fået et eneste resultat. Og det resulterer nogle gange i, at man laver en masse valg på det tidspunkt, hvor man har mindst information tilgængelig. Og det kan nogle gange være lidt ineffektivt. Så dynamisk Design of Experiments starter på nogenlunde samme måde med, at man forholder sig til, hvad er det for en spilleplade, vi har at lave eksperimenter indenfor. Men så starter den her tilgang med at lave et mindre antal eksperimenter fordelt ud i det her rum, vi nu arbejder indenfor, hvor man samler data ind og starter med at tegne et kort, som vi godt ved er ret usikkert og nok forkert til at starte med. Men der er alligevel typisk noget information at hente i de data, vi har samlet ind, der gør os i stand til at beregne et tal for, hvor er det mest nyttigt at gå hen og lave et næste eksperiment. Det har jeg prøvet at tegne ind i bunden af kortet her, så jo mere gult den underliggende farve er, det kan du tænke på, som jo mere vil vi få ud af at lave et eksperiment med lige præcis de indstillinger. Altså der vil vi lære mest om vores kvalitet. Så i det her tilfælde er det i sådan det bagerste højre hjørne, hvor vi så kan samle et nyt datapunkt op, gentegne kortet, bede algoritmen om et nyt forslag til et eksperiment, vi kan gå ud og foretage os, samle dataen der, opdatere kortet, bede om et nyt eksperiment, lave det, opdatere kortet, så på et tidspunkt så holder kortet måske op med at ændre sig særlig meget, eller vi finder en løsning, som var det, vi var på jagt efter, som er god nok, og så stopper vi. Og det ligner måske meget Design of Experiments her, når vi har 2 faktorer, fordi det kan jeg illustrere for dig og tegne, og det er overskueligt. Men den type matematik, der bruger inde i dynamisk Design of Experiments, skalerer meget bedre til, når vi har komplekse problemer, altså når vi har mange ting, vi ændrer samtidig. Der kræver det ikke nær så mange forsøg, som klassisk Design of Experiments gør. Så man kan lidt overordnet set sige, at Design of Experiments, den klassiske version, er et nyttigt og godt værktøj at bruge, når det er kortet, der også er vigtigt for en, den fulde forståelse for, hvordan systemet opfører sig over det hele. Hvorimod, hvis vi er mest interesserede i at bare finde et sted, hvor kvaliteten er over et vist niveau, og så vil vi gerne bare stoppe så hurtigt som muligt, så er dynamisk Design of Experiments en god løsning. Men lad mig give dig et lidt mere spiseligt eksempel, som handler om Brownie. Det her eksempel kommer fra Novo Nordisk, som vi har samarbejdet med i en årrække nu på at udvikle den her type dynamisk Design of Experiments og brugerfladen Brownie Beat, som jeg kommer til at vise dig senere. Hvis man ikke ved særlig meget om Brownie, så kan det være, at man kan komme op med en liste af potentielle ingredienser at putte i sin brownie og sætte op på den her måde, altså det her vores spilleplade for kageopskrift. Og det som Rolf ved Novo han gjorde her, det var at starte hans kagebagningsproces eller optimering med at lave 3 kager valgt tilfældigt inde i det her parameterrum, og så tage den med til hans kollega i udviklingsafdelingen, som så havde til opgave at smage på resultatet og give det en score på 1-10 for smag, udseende og tekstur, så den samlede kvalitet af brownie ligesom bare er summen af de her 3 tal. Og som du måske kan se her, så har Rolf valgt hans parameterrum meget bredt. Det er jo for eksempel en valid mulighed at ikke lave en kage og tænde for ovnen i det her parameterrum. Og det virker lidt fjollet,
Men hvis en algoritme er i stand til at finde en god løsning, når vi sætter grænserne for spillepladen så bredt ude, at vi er sikre på, at der må være en løsning et sted derinde, så virker det selvfølgelig også, hvis vi sætter grænserne lidt mere intelligent og tæt på løsningen. Men i tidlig udvikling, der ved vi faktisk tit ikke præcis, hvor grænserne egentlig er henne for processen. Hvis vi vidste det, så havde vi ikke brug for at lave eksperimenterne. Så hvis en algoritme lykkes her, så kan den også lykkes på mange andre tidlige udviklingsproblemer. Right. Men lad os se på, hvad der så skete, da Rolf gik i gang her. Så her der ser vi den samlede score for smag, udseende og tekstur for Rolfs 3 første kager. Og den første her har en score på 3, som er det dårligst mulige. Og det er fordi det, der kom ud af det her eksperiment, er noget, der minder mere om kul end kage. Men en interessant ting at se her, det er, at de 3 forsøg, Rolf han lavede, de var ikke lige dårlige. Og det betyder, siden de blev lavet med forskellige opskrifter, at der er noget information i de her 3 datapunkter, som kan bruges til at komme med et forslag til en 4. opskrift, som måske eller måske ikke vil lede til en bedre kvalitet. Så her der har vi resultatet af Rolfs 4. forsøg, som resulterer i noget, der er sådan lidt ligner brownie, indtil man sætter tænderne i det. Men der er igen et nyt stykke information, som vi kan putte tilbage ind i vores intermistiske tegning af landskabet, og bruge det til at foreslå et nyt eksperiment at gå ud og lave. Så det er fortsat Rolf ellers med troligt ny brownie med op til kollegaerne og måle tilbage i køkkenet. Indtil han her efter 14 forsøg rammer en brownie, der scorer 26 ud af 30. Og så ved jeg ikke, om Rolf han havde købt ingredienser til at lave i alt 20, eller om hans kollegaer ligesom gav Rolf besked på, at nu skulle han holde op med at komme med de her mærkelige kager hele tiden. Men slutningen af det hele er, at her har Rolf fundet en opskrift på en brownie efter 14 forsøg, som er ganske habil. Jeg har også prøvet at lave den derhjemme, det kan jeg godt anbefale. Og kommer ligesom i mål meget, meget hurtigt. Jeg vil godt lige prøve at give dig et billede på, hvor svært det her problem vil være at løse med klassisk design of experiments. Fordi hvis du kender til den teknik og arbejder med den til daglig, men så hvis man angreb det samme problem med klassisk DOE, så vil man starte med det, der hedder screeningsdesign, som er et forsøg, der har til formål ligesom at sige, hvilke af de her mange faktorer, vi kan variere, er det egentlig, der påvirker kvaliteten mest. Og derefter vil man så gå i gang med et eksperiment, der sådan skal tegne landskabet for de faktorer, der er vigtigst for kvaliteten. Hvis man tager den tilgang til at løse problemet og bager en enkelt kage om ugen, så finder vi først ud af, om der er en brugbar opskrift et sted derinde til maj næste år. Det er en af årsagerne til, at der er mange virksomheder, som i praksis synes, det er svært at bruge DOE på især i tidlig udvikling, men bare generelt på komplekse problemer, fordi det kræver så meget data at tegne kortet. Med dynamisk DOE, som du lige har set her, jamen, så er vi i mål til maj i år efter 14 forsøg. Og hvis nu de første 5 eller 10 kageeksperimenter alle sammen havde givet den lavest mulige kvalitet, så vil man have mulighed for allerede der at stoppe op og sige, okay, der må være et eller andet, vi har gjort forkert i, hvordan vi har sat vores grænser på vores faktorer, eller hvad vi varierer, fordi der er slet ikke skyggen af sådan en variation i den kvalitet, der kommer ud. Det hele er helt forfærdeligt. Så vi har mulighed for at reagere på de ting, altså tage ved lære af vores resultater væsentligt tidligere med dynamisk DOE end med klassisk DOE. Alright. Men jeg vil godt lige understrege, at nu, selvom der er en algoritme, der hjælper os med at træffe nogle gode beslutninger om, hvad det næste eksperiment skal være, så er det den samlede metode, der giver resultatet. Og Brownie Bee-softwaren, som vi kommer til at se om lidt, gør det blot let at komme i gang. Men jeg vil godt lige starte med at give dig et billede på, hvordan matematikken egentlig formår at træffe gode beslutninger, og hvorfor det skalerer godt til komplekse problemer. Så lad os starte med at forestille os, at vi har et meget simpelt system her, hvor vi kun har en enkelt ting, vi kan variere langs med x-aksen, og vi måler kvalitet på y-aksen her. Så høj kvalitet er opad, og lav kvalitet er nedad. Og det, som matematikken sådan billedligt gør, er det, som du sikkert heller ikke kan lade være med at gøre derude, det er, at den begynder at tegne sådan en smooth trend, der kunne forklare de her data. Så
Med en blød funktion eller en smooth trend, der mener jeg noget, der lidt ligner den grønne linje her. Altså, når vi arbejder med produkter, der påvirkes af for eksempel tid eller temperatur eller pH, jamen så deres sammenhæng med kvalitet er altid en eller anden form for sådan blød trend. Jeg kender ikke nogen systemer, hvor sammenhængen ser ud som den røde linje her. Så matematikken, som igen lidt billedligt talt, tager det her datasæt, smutter ned på den nærmeste gågade og beder de første 1000 mennesker, den møder, om at tegne en blød streg, der kan forklare de her data. Og folk på gågaden har travlt og har ikke tid til at snakke med statistikere, så de tegner et eller andet scribble i en fart og smutter så ellers videre. Men hvis vi nu bare får tegnet nok af dem her, så begynder der faktisk allerede her at tegne sig et generelt billede af, hvad er nok det, der foregår nede i maven på det her system. Så hvis jeg i stedet for at vise de her mange grå linjer, så i stedet for viser sådan den gennemsnitlige streg, om man vil, i den tykke grønne her, og så variationen af streger, altså hvor usikre er vi egentlig på, hvordan systemets eller landskabet ser ud dernede, så ser det ud på den her måde. Og jeg vil også lige bide mærke i, at de folk, der har været i gang med at tegne stregerne, der forklarer, hvad det er, der foregår i systemet, de tegner dem jo ikke alle sammen præcis igennem datapunkterne. Fordi når vi arbejder med målinger og kvalitet, jamen, så er der jo usikkerhed involveret. Når vi laver kagen igen og tager med til en ny gruppe af mennesker, så giver de ikke den kagen, den samme opskrift, præcis den samme score, som en anden gruppe af mennesker vil have gjort. Right. Det her så er inputtet, og det matematikken så gør, den tager den her meget usikre beskrivelse af, hvad for et landskab, der kunne gemme sig indenunder, der forklarer de her data, og så beregner den et tal for, hvor meget ønsker vi at prøve et nyt eksperiment ved hver mulig værdi langs med x-aksen her. Så det er det, vi viser her til højre. Og der, hvor der er størst sandsynlighed for, at vi får en forbedring op til det mål, vi gerne vil have, det er ved den her værdi, sådan minus 0,8 eller sådan noget i den stil. Det er der, matematikken siger, at der er størst sandsynlighed for, at vi får en forbedring op imod de 4,5, som er målet her. Fint. Så går vi ud og laver et eksperiment her, og så får vi det her datapunkt. En ny tur ned på gågaden, får tegnet en masse streger, og nu har vi mest af alt bare set lidt lunken kvalitet, og måske systemet faktisk bare ikke afhænger af den her ting, og der er kun af støj. Men vi stoler på algoritmen, trækker et nyt eksperiment og får det her datapunkt. Og nu har vi set et datapunkt, som ligger ret tæt på vores mål. Og derfor så er det i de her algoritmer en fordel ved dem, det er, at når vi er tæt på den kvalitet, vi ønsker at opnå, så giver det god mening, at den foreslår et eksperiment, som ikke er alt for forskelligt for det datapunkt, der gav noget, der var lige ved næsten. Så i det her tilfælde, der beder den os om at lave et eksperiment, som er lige en lille my til højre for det foregående datapunkt, så får vi det her resultat. Det er et interessant resultat, også fordi vi havde en lille bitte ændring i indstillingerne og set en lille ændring i kvaliteten. Det betyder i bund og grund, at siden vi tror, at kvaliteten må ændre sig gradvist, jamen så skal systemets, eller det landskab, der er herinde, det skal ligge rimelig tæt på datapunkterne. Så derfor så bliver usikkerheden på, hvor landskabets form egentlig er, den kommer væsentligt tættere på datapunkterne her. Og der hvor vi ikke har data, der er vi stadigvæk ret usikre. Det betyder også på det her stadie, at vi har nu fået data nok til ligesom at se, at der må være en top et sted her omkring minus 0,3-0,4 stykker. Fordi der er ligesom på begge sider af det, altså ud ved minus 1 og ved plus 1,5, der er kvaliteten lav, så er kvaliteten høj inde imellem. Så der må være et sted, hvor den ligesom piker derinde. Men det kunne også være, at der gemmer sig en endnu bedre løsning, altså et peak, der når endnu højere op herude i hjørnet. Og matematikken inde i dynamisk teori har ligesom konsekvenser af den algoritme, der bor derinde, gør faktisk, at hvis der nu kunne gemme sig en endnu bedre løsning et sted, vi ikke har udforsket nu, så kan den godt finde på at gå ud og tjekke der. Fordi hvis vi nu kan opnå en kvalitet på 5 ude i hjørnet, så er det faktisk ret godt, og ikke bare en kvalitet på måske 4,5. Så der foreslår den det næste eksperiment, det samler vi så ind, og der får vi en kvalitet på 2,5 eller sådan noget, så vil den gå tilbage og bede om et eksperiment her. Og det har den sådan overordnet set den konsekvens her, at vi ligesom har mulighed for at komme ud over sådan lokale optimale.
Så her der får du lige lov at se sådan det system, jeg simulerer data fra, det her eksempel, og lige for at vise dig, hvor vi ligesom har fundet det sted, hvor den faktiske maksimale kvalitet i det her system befinder sig. Og nu det her, det er jo så et eksempel med en enkelt faktor, fordi det kan jeg illustrere på en måde, som er til at gennemskue. Men matematikken er sådan set ligeglad med, om det, der varieres på den her måde, er 1 ting, eller 3 ting, eller 7 ting, eller 10 ting. Matematikken tegner så bare de her grafer i tværs af alle de her, og det kan jeg ikke illustrere på en måde, der er til at overskue for os. Men tilgangen er ligesom den samme, uanset hvor mange ting vi varierer samtidig. Det her med, at den tegner et intermistisk landskab, som den er usikker på præcis hvor er, men så bruger den model til at regne ud, hvor er det størst sandsynlighed for i hele vores samlede rum, at vi kan finde et nyt datapunkt, der er bedre end det, vi har set. Alright. Men nu vil jeg godt vise dig den software, jeg har snakket om et par gange, nemlig Brownie Bee, som er en browserbaseret løsning, der gør det nemt at komme i gang med den her måde at lave eksperimenter på. Så der skal jeg lige have afdelt min skærm her, og have skiftet til et andet vindue her. Så Brownie Bee bor som sagt på internettet på browniebee.io. Det er gratis at gå ind og prøve. Jeg har jo selvfølgelig en bruger herinde, så jeg kan lige logge ind for at vise jer, at når man gør det, så kommer man ind på sådan en side her, hvor vi kan oprette et nyt eksperiment. Så det kan vi lige gå ind i her. Og så kan vi lige skrive webinar. Og lad os bare tage udgangspunkt i kagen, fordi det er et eksempel, vi allerede har snakket om. Men det kunne være alle mulige andre produkter, vi optimerer her. Så vi vil tilføje det, vi gerne vil variere. Det kunne være mel i gram mellem 100 og 250. Det kunne være sukker, igen i gram mellem 50 og 100. Og det kan også være, at vi vil tilføje æg. Og der er det besværligt at afveje sådan halve æg eller sådan noget, så vi vil måske have mellem 1 og 3, og vi vil kun have, at den foreslår hele tal til os for æg, så derfor vil jeg, at den her faktor skal være diskret. Så det tilføjer vi. Og så kan det også være, at der skal noget farve i vores kage, og med farver, det er jo ikke talbaseret, så her der kan vi i stedet for gå ind og definere, at vi vil overveje rød, og det kan vi også har en blå farve eller sådan et eller andet. Og så kan man tilføje dem en af gangen her, og så når man er færdig med at tilføje mulighed, så kan man trykke add for at tilføje den her kategori. I stedet for farver kunne det også være, hvad for et opløsningsmiddel man bruger, eller hvilken type plastik, eller hvad ved jeg. Og så imens jeg har tilføjet de her faktorer herover til venstre, så kan du se, at Brownie Bee er gået i gang med at foreslå nogle indledende eksperimenter. Så det her, det er de første datapunkter, som Brownie Bee foreslår, at du går ud og indsamler, sådan spredt ud over dit parameterrum, sådan at den får nogle data til at arbejde med. Algoritmen har brug for en lille smule information, før det giver mening at bruge den. Så Brownie Bee vil altid foreslå et antal indledende eksperimenter, som ikke er mega stort, men som afhænger lidt af, hvor mange faktorer du tilføjer. Så jo flere faktorer du tilføjer her, så på et tidspunkt vil det her antal begynde at stige lidt op over 5. Men hvis vi nu er klar til at lave vores eksperimenter, så vil vi start experimenting og tilføje det ned til vores tabel hernede i bunden, hvor når vi så har været i gang med at lave vores eksperiment, så vil vi få et resultat, så forventer Brownie Bee, at vi giver den noget information om, hvor godt det resultat var. Og Brownie Bee forventer, at du giver den et tal mellem 0 og 5, hvor 5 er bedst. Altså, jeg tænker på det som 5 stjerner. Jeg kommer tilbage til lige om lidt, hvordan man kan oversætte mange forskellige tal til sådan en kvalitetsskala. Men lad os bare lige indtaste nogle tilfældige tal her for kvaliteten ned igennem for de forskellige eksperimenter her, fordi jeg vil godt lige vise dig, hvordan det ser ud, når Brownie Bee har fået noget data nok til at gå i gang med at bruge matematikken til at foreslå det næste eksperiment. Så nu har jeg bare givet den nogle tal, jeg lige fandt på her til for kvaliteten her, og nu er algoritmen gået i gang med at regne, og jeg tænker, det er lidt mere overskueligt, hvis jeg bare beder om et nyt forsøg som det næste. Så Brownie Bee har så ligesom taget de kvalitetsdata, vi har
givet den indtil videre, og så foreslår den her en ny opskrift, som er valgt på den her måde, hvor det her det er de indstillinger, som de data, vi har indtil videre, peger på. At hvis vi laver det forsøg, så er det mest sandsynligt, at vi ser en forbedring i kvalitet. Så det er det, der står i den hvide boks heroppe. Nedenunder, der tegner Brownie Bee ligesom en række grafer og giver sit bud på, at hvis vi igen med de 5 datapunkter, vi har her til en start, hvis vi kun bruger det, så er der, hvor landskabet er højest lige nu, baseret på de data, det er ved de indstillinger, der bliver vist her. Altså cirka 145 gram mel, 75 gram sukker og et æg og blå farve. Og vi har varieret 4 ting og kun lavet 5 datapunkter, så de her grafer er selvfølgelig meget usikre på det her stadie. Men hvis man vil optimere på det her system, så vil man egentlig bare overføre det her datapunkt herned, gå i laboratoriet og lave det her eksperiment, så kan det være, at vi får en kvalitet på 3,7 eller et eller andet. Så tilføjer vi det til datasættet, så regner Brownie Bee igen og beregner et nyt eksperiment til os, som vi kan gå i laboratoriet eller køkkenet og lave. Så tilføje resultatet af det, og så fremdeles køre processen ellers bare i ring. Og undervejs vil de her grafer så opdateres i takt med, at vi får mere og mere data. Der vil vi se, at usikkerheden i, hvis vi klikker her, så usikkerheden i, hvordan kvaliteten kan ende med at være ved de forskellige indstillinger, vil også blive gradvist mindre og mindre. Her, hvor vi har lille usikkerhed, det er nok fordi, at vi har lavet et eksperiment, der er tæt ved 60, og ikke særlig mange eksperimenter omkring 80 for eksempel. Yes. Jeg vil også godt lige vise dig, hvordan det ser ud på et system med mere rigtig data, som er noget mere kompliceret, men hvor der også er væsentligt mere data. Så det her, det er et stort eksperiment. Det er sådan en proces, der hedder simulerer en PCR-reaktion, som er sådan en kemisk reaktion, der opformerer DNA. Det er jo noget af det, der blev brugt til, man bruger det i coronatest, altså til dem af os, der nok alle sammen kan huske det, og den måde, man ligesom opformerer DNA'et under testen. Og der er rigtig mange indstillinger i sådan en kemisk reaktion. Jeg tror, der er 12 eller 13 indstillinger her, og det er meget komplekst at optimere. Så her der er der lavet en del forsøg, men igen i betragtning af, hvor mange faktorer der er, så 35 forsøg er faktisk et meget lille antal datapunkter. Og på det her stadie, der har Brownie Bee lært en del om, hvordan det her system afhænger af forskellige faktorer. Det har for eksempel fundet ud af, at den her temperatur, der skal man lige være oppe ved, jeg tror det er 95 grader, der får vi den bedste kvalitet. Og den ved ikke præcis, hvor dårligt det bliver, hvis vi går helt ned til 60 grader, men den ved bare, at det bliver dårligere end op ved 95. Så dernede er usikkerheden stor, fordi den har ikke samlet særlig meget data der, hvor kvaliteten er dårlig. Fordi det er vi ligeglade med. Altså, det er ikke vigtigt for os at vide præcis, hvor dårlige kager vi får ved de opskrifter, der ikke fungerer. Mens ved den her faktor, der ligner det, at vi skal være ved en værdi, der ligger nogenlunde inde i midten. Alright. Det var et meget hurtigt overblik over sådan, hvordan den her software ser ud. Men jeg vil egentlig bare vise dig, at der er meget få knapper at trykke på, og det er nemt at komme ind i processen. Så vil jeg lige afdele her og gå tilbage til PowerPoint igen. Sådan der. Og så lige bruge det sidste kvarter her på at snakke en lille smule om udfordringer og typiske faldgrupper, som det er værdifuldt at være opmærksom på, hvis man vil gå i gang med at eksperimentere med dynamisk teori på ens optimeringsproblem. Så sådan der. Fordi en ting er, at Brownie Bee hjælper os til at køre rundt i det her iterative loop, hvor vi vælger et eksperiment, udfører det og måler kvaliteten, og så opdaterer vores landskab og bruger det til at vælge et næste eksperiment. Men de første 3 trin i den her metode er rigtig vigtige at håndtere korrekt, inden man går i gang med at bruge matematikken, fordi ellers risikerer man at tabe hele effektiviteten på gulvet som konsekvens af de første 3 trin her. Så det vil jeg sige lidt om nu. Så lad os starte med det at have et klart defineret formål, som er en ret stor faldgruppe, som det er let at falde i, overraskende nok. Det der sker i mange virksomheder, hvis man ikke bruger en systematisk tilgang,
det er, at man laver errors of the third kind, som det hedder, som er den fejl, der bliver begået, når en specialist har været i lab og kommer retur med et helt korrekt svar på et andet spørgsmål, end det, som vedkommendes projektleder troede, de stillede. Og det relaterer sig især til det her med, at vi ønsker at forbedre kvaliteten, fordi kvalitet er rigtig mange ting, og det er et abstrakt begreb. Der findes ikke en maskine her på Teknologisk Institut eller i universet, der kan måle kvalitet, fordi kvalitet er bare en abstrakt idé. Vi kan måle mere specifikke ting, som tørretid, eller en styrke af en lim, eller en bøjekraft, der skal til for at bøje noget stål. Men vi bliver nødt til at være enige om sådan en operationel definition af, hvad kvaliteten er i den proces, vi arbejder med, før vi kan forbedre vores produkt. Og det at gøre kagen bedre er ikke et klart formål, eller vi vil gerne forstå det her procestrin. Det er heller ikke et klart formål i min verden. Så jeg vil i stedet for at vise et par eksempler på, hvad er det så specifikt, jeg mener. Der er mange måder at opstille klare formål på. Smart goals, hvis du kender det framework, er en udmærket udgangspunkt. Men lad os tage en proces, hvor der laver en eller anden form for kemisk reaktion, eller producerer et eller andet produkt i en proces, og hvor man har fået til opgave at øge udbyttet. Men det er ikke særlig specifikt. Men det kunne være, at for at gøre det lidt mere konkret, at i dag så har vi procestrin nummer 3. Dets udbytte er 70%, når vi hælder et ton råvarer ind, så får vi 700 kilo produkt ud. Det vil vi gerne have op til mindst 85%, og det vil vi gerne være færdige med inden udgangen af Q1. Når vi siger udbyttet, så mener vi i øvrigt det tal, der kommer ud af den her specifikke protokol over i laboratoriet. Altså den her fremgangsmåde, den her måde at tage prøver på, og den her måde at måle det på. Det er jo også vigtigt, at de totale omkostninger per kilo produkt ikke må stige med mere end 2%. Og det kan være, at det sætter nogle begrænsninger i, præcis hvilke faktorer vi kan pille ved op meget. Vi kan måske for eksempel ikke skrue helt vildt meget op for temperaturen, fordi det vil være dyrt i energi. Og så må vi heller ikke pille ved produktionshastigheden, fordi den må ikke falde, selvom man godt kunne være fristet til det. Et andet eksempel kunne være, hvis man bruger lim til at sammenfatte materialer med i ens produktion, man har til opgave at finde en bedre lim. Hvad betyder det egentlig konkret? Men det kunne være, at man har 5 kandidater eller alternativer, som man gerne vil undersøge, og hvis der er nogle af dem, der er mindst 20% stærkere end den lim, vi bruger i dag, så siger vi, at vi har fundet en bedre lim. Og der mener vi specifikt til at stærkere, når vi sammenlimer de her 2 materialer, materiale A og materiale B. Og når vi siger stærk, så mener vi faktisk igen det tal, der kommer ud af den her specifikke test, som vi måler på den her specifikke maskine på den her måde. Og til det her projekt, der har vi en laborant til rådighed fuldtid hele den næste måned, og det sætter en begrænsning i, hvor mange tests vi kan gøre. Det der er jo en vis kapacitet, der er involveret. Så det er blot et par eksempler. Den næste faldgruppe handler om det her med, hvordan vi måler kvaliteten, altså hvordan vi sætter tallet på. Fordi Brownie B og dynamisk teori er en databaseret teknik, som lider under CISO-princippet, som er shit in, shit out. Så hvis du giver den upålidelige data, så giver den dig upålidelige anbefalinger. Og det kan man illustrere ret godt med brætspillet Sengslauski, som faktisk har noget helt horribelt data. Hvis jeg nu giver dig det her datasæt, hvor den eneste information, hver datapunkt har, eller der kommer ud af hvert eksperiment, er kvaliteten god eller dårlig. Og det datasæt, det ser sådan her ud. Vi har kun misset med alle vores eksperimenter, altså haft dårlig kvalitet. Det var ikke godt nok. Så er det her datasæt ikke særlig informativt i forhold til, hvor vi skal lave det næste forsøg for at finde det her lille skib, der kun dækker 2 felter. Men hvis vi nu ændrede reglerne i Sengslauski, sådan at vi i stedet for at få at vide om, var det godt nok eller ikke godt nok, hvis vi nu fik et tal for cirka, hvor langt var vi fra at ramme den kvalitet, vi ønskede, altså var vi fra at ramme skibet, og indtegner den afstand på pladen her, så bliver det lige pludselig væsentligt lettere at komme med et kvalificeret bud på, hvor vi skal lave det næste forsøg, for at opnå den kvalitet, vi ønsker, selvom de datapunkter, vi har lavet indtil videre, ikke havde den ønskede kvalitet. Så vi kan ramme skibet derinde. Så overordnet set kommer man meget hurtigere frem ved at måle kvaliteten af tal, frem for at bedømme den, altså sige, om den er god nok eller dårligere.
Og det kan man dykke ned i med en masse matematik, hvis man ønsker det, men det med at sætte det til en pass-fail, gør man har cirka halvt så meget information i hvert enkelt datapunkt, og derfor vil det i sagens natur tage længere tid at finde løsninger, hvis man bygger det på data af den type. Så hvis I i dag bedømmer kvalitet, så er det ofte virkelig høj return on investment på at ændre ens proces til at få puttet et konsistent tal på, og det er der mange måder at gøre på. Det at have en konsistent metrik har også den fordel, at vi kan se, om der er en masse støj på vores data, som også vil gøre det svært at komme frem, og så kan vi arbejde systematisk med at nedbringe støjen, så vi kan få mere information i vores data, og det vil altid øge hastigheden af sådan en optimering betragteligt. En anden fordel ved dynamisk teori, og en grund til, at Browning bliver designet, som det er ved den her talskala fra 0 til 5, det er virkelig for at tvinge jer som brugere til at forholde jer til, hvad er det, vi gerne vil opnå? Altså, hvor langt er vi fra vores mål og sætte et tal på det? Fordi det at lave den her skala fra 0 til 5, hvor 5 skal du tænke på er det eksperiment, der med det samme vil få dig til at stoppe og gå ud og bruge resultatet i stedet for. Det er det, der gør algoritmen i stand til at hjælpe dig med at være udforskning i dine eksperimenter, når I er langt fra målet og har brug for noget anderledes. Så som eksempel her, hvis vi på nuværende tidspunkt kun varierer én ting og har de data, som jeg viser i grafen hernede, hvis en kvalitet på 4 ikke er godt nok, så har vi faktisk på nuværende tidspunkt egentlig information nok til at sige, at vi kommer aldrig i mål i det her system, så vi skal stoppe. Eller tage andre faktorer ind, så vi kan begynde at variere noget andet. Fordi hvis vi skal op på 5, så må vi ud et sted, hvor vi ikke har været før i det her system. Men hvis vi bare skulle bruge en kvalitet, der var højere end 2, så har vi fundet en løsning, og så skal vi stoppe og spare ressourcerne, eller bruge dem på noget andet, og i stedet for bare bruge den her procesindstilling, der giver os en kvalitet på et sted mellem 3,5 og 4. Alright. Der er mange måder at oversætte noget, man måler til et tal mellem 0 og 5 på kvalitet. Hvis man har noget meget simpelt, som for eksempel udbytte af en proces, altså hvor mange procent af de råvarer, vi hælder ind, bliver til færdigt produkt, jamen så kan man sætte sådan en helt lige streg mellem 100% udbytte svarer til 5 stjerner, og 0% udbytte svarer til 0 stjerner. Det er rimelig lige til. Altså kvaliteten er egentlig bare vores udbytteprocent gange 5. Et andet eksempel, jeg kan dele, det er fra eCarpets, som vi har implementeret Browning Bee i et projekt, hvor i det tilfælde, der arbejdede vi med vedhæftningsstyrken mellem over- og undersiden af et tæppe. Så limstyrke i virkeligheden. Og i den her kontekst, der er det vigtigt, at den her limstyrke, altså den kraft, det kræver at hive de to dele fra hinanden, den skal have en bestemt værdi, eller i hvert fald tæt på. Fordi hvis der ikke er nogen, hvis kraften er lav, jamen, så falder tæppet fra hinanden. Men hvis styrken bliver for høj, så bliver tæppet stift, og så kan du ikke rulle det op. Og det duer heller ikke. Så Ege havde ligesom en klar idé om, cirka hvor skal vi ligge. Og så måler vi kvaliteten der som 5, hvis vi rammer præcis den styrke. Og så trækker vi noget fra, jo større afvigelsen bliver væk fra den styrke. Og vi har så ligesom sat den som afvigelsen i anden, fordi det har den konsekvens, at hvis vi har små afvigelser fra den ønskede styrke, det er okay, det kan vi godt tolerere, det ændrer ikke rigtig så meget ved kvaliteten. Mens at når vi når ned til de værdier, hvor vi ved, at vedhæftningen bliver for dårlig, eller tæppet bliver for stift, så skal det ligesom gå stærkt med, at kvaliteten falder ned. Så det er bare et par eksempler. Skulle du sidde med et eller andet komplekst, er du altid velkommen til at række ud til mig. Der er mange måder, man kan opsætte den her kvalitetsmetrik på, og de fleste af dem vil fungere fint i praksis. Matematikken er ikke så følsom over for præcis, hvordan vi indkoder det her. Det vigtigste er, at vi kan fortælle matematikken, om vi foretrækker det her resultat frem for det her resultat med et tal, der er nogenlunde pålideligt. Det er det, der er brug for. Alright. Den sidste faldgruppe, jeg vil snakke om, handler om måden, vi vælger faktorer, og hvordan vi bringer vores domæneviden i spil, når vi bruger den her type værktøj. Og det vil jeg lige starte med mit yndlingscitat inden for verdenen af Design of Experiments fra Doug Montgomery, som har skrevet mange bøger om det her emne. Og en af hans læresætninger inden for DOE, det er, at man aldrig skal lade en person designe
at udføre et eksperiment alene, især hvis vedkommende er en ekspert på det område, der arbejdes indenfor. Og det lyder fuldstændig vanvittigt, når man lige siger første gang, men årsagen til det vil jeg godt vise dig. Hvad handler det om? Hvordan kan domæneviden egentlig være tvækket svært? Så lad os forestille os, at vi har en proces, som lige nu kører ved de her indstillinger, og vi er nye i virksomheden, og vi tænker, at vi kan godt forbedre kvaliteten, som vi måler op ad den lodrette akse. Og det kunne da være, at temperatur og tid i processen det kunne påvirke det. Men så har vi så en meget erfaren kollega, som har været i virksomheden i måske 25 år, og som siger til os, men det kan ikke gøres bedre end den nuværende proces. Vi har undersøgt tid og temperatur mange gange, du er ikke den første, der har den idé. Og det kan være, at de der er så tålmodige, at de lader os lave nogle eksperimenter alligevel, fordi hvis vi nu gik ud og varierede temperaturen, så vil vi se de her datapunkter. Kvaliteten bliver ikke bedre, den falder måske endda en lille smule, hvis vi ændrer på temperaturen. Og tilsvarende kan de også godt hive nogle data op af skuffen, hvor de har ændret tiden. Og der har de også set, at der sker heller ikke noget godt for kvaliteten, hvis vi ændrer på tiden. Men det er så, fordi i det her tilfælde, der har den her erfarne kollega ikke kendt til hverken klassisk eller dynamisk teori, og har ændret tingene en af gangen. Og i de data, de har, der er det jo ganske rigtigt. Der har de lært, temperatur og tid gør ingenting for kvalitet. Men hvis det underliggende landskab ser ud på den her måde, så har de overset en bedre løsning. Det viser sig i det her eksempel, at det er både temperatur og tid, der skal ændres for at få en bedre kvalitet. Og den her type interaktion, altså hvor effekten af en faktor afhænger af, hvad for en værdi vi er på, eller hvad for en indstilling vi er på for en anden faktor, forekommer i vildt mange systemer. Du kan se det i kageeksemplet også. Hvis vores nuværende proces svarer til, at vi putter kagen ind i ovnen i 1 minut ved 50 grader, og lave udvikling med en faktor ad gangen på den proces, jamen så hvis vi skruer temperaturen op til 200 grader og putter kagen ind i 1 minut, så bliver den ikke bagt. Hvis vi skruer tiden op til et kvarter og putter den ind ved 50 grader, så bliver den heller ikke bagt. Vi skal øge både tid og temperatur, altså ændre flere ting på en gang, for at opdage en bedre løsning. Det er en af grundene til, at domæneviden opbygget i et miljø, hvor man har ændret ting en af gangen, faktisk skal have lært os nogle forkerte lektier. Det er derfor, det er farligt kun at bero på ekspertviden, især et miljø, hvor man ikke bruger design experiments. Der kan være mange ting, man har overset. Så dynamisk teori fungerer rigtig godt, når man følger den her samlede metode til brugerværktøjet. Og RoundB kan gøre det let at blive nudget ind i det rigtige workflow. Men i mange virksomheder vil det stadigvæk være en vaneændring, og det vil kræve øvelse, før at implementeringen lykkes. Og en helt konkret lavpraktisk barriere er, at rigtig mange virksomheder har brugt en faktor ad gangen, tilgangen til at ændre på deres processer og deres produkter i rigtig mange år. Det er stadig det, der bliver undervist i på rigtig mange videnskabelige uddannelser. Så de fleste virksomheder har en ret høj tiltro til, at de gør noget, der er meningsfuldt. Og det, der så typisk vil ske, hvis man begynder at skubbe dem ned af mount en faktor ad gangen her, hvor de sidder med høj tiltro til deres tilgang, selvom de ikke rigtig har så høje kompetencer inden for forsøgsplanlægning, det er, at vi får skubbet dem ned her og begynder at lære dem lidt om, hvordan man kan tilgå det. Men de er vant til at ikke have særlig klart defineret mål. Vi plejer jo bare at få at vide, at vi skal øge kvaliteten. Det kan være, at man ikke er vant til at arbejde med, eller forholde sig til, hvor usikre målingerne er. Hvad for en standardafvigelse, og hvad er en standardafvigelse? Hvad mener du? Det kan også være, at man slet ikke måler på kvaliteten, men at man er vant til at gå ud og kigge på produktionen, eller lytte på produktionen, eller lugte til produktet, og vurdere det på den måde. Og det kan også være, at man, som jeg lige viste, har en masse domæneviden, der strider imod at skulle ændre på tingene, især at ændre på flere ting ad gangen. Så den her Valley of Despair, der ser vi desværre tit, at initiativer med design og experiments, både klassisk og dynamisk, at de kan dø, hvis man ikke bliver holdt i hånden for at hen til, at man begynder at se frugterne af det arbejde, man kan lægge i det. Der er tit behov for noget hjælp og støtte, og det er noget af det, jeg bruger stort set al min tid på til daglig, når jeg fortæller om de her værktøjer. Det er at hjælpe virksomhederne med at komme igennem the Valley of Despair og komme hen og arbejde på en mere effektiv og produktiv måde. Det tager egentlig ikke så lang tid i praksis, fordi som du
måske kunne se i den hurtige gennemgang, så er der ikke så mange knapper at trykke på inde i Brownie Bee, så det tager ikke mere end en dag at lære, hvor knapperne er. Det, der er udfordrende, og der, hvor virksomheder har gavn af at samarbejde med os, det er at blive hjulpet igennem Valley of Despair, hvor vi er inde og hjælpe virksomheder med at undgå faldgrupperne, og samtidig egentlig bare få Brownie Bee i spil på det, man alligevel skal løse. Fordi det giver egentlig meget hurtig return on investment. Hvis du er typen, der også gerne lige vil have det her i hænderne, før at du begynder at brede det ud eller snakke med andre kollegaer om det, så skal du også være velkommen til at opkvalificere dig inden for Design of Experiments generelt. Jeg har et 2-dages kursus, hvor man kan prøve kræfter med det det næste gang her til maj. Det kan du finde på vores hjemmeside. Så for at runde af, så vil jeg sige, at Brownie Bee er i dag noget, der gør livet lettere i en lang række af danske virksomheder inden for mange forskellige brancher. Og måske vil det snart være noget, der gør dit liv lettere i din udviklingsafdeling også. Det er designet til at gøre det let at finde optimale indstillinger for en proces, baseret på et sæt forudbestemte kvalitetskrav. Det håber jeg, du synes var interessant og en gavnlig viden for dig at have. Spørgsmål er som sagt meget velkomne. Der kan du taste dem ind i QA-funktionen her på Teams, så vil jeg lige om lidt bringe dem frem og se, om der er nogen af jer, der har spørgsmål, så kan vi uddybe lidt. Brownie Bee er gratis at prøve i 14 dage, så inde på browniebee.io kan du gå ind og lege med det selv. Der er også nogle tutorial-videoer, hvor jeg gennemgår lidt, hvordan er det, man sætter eksperimenter op, hvordan kører man eksperimenterne, hvad betyder graferne osv. Selve matematikken bagved udvikles løbende sammen med Novo Nordisk. Det har vi et samarbejde om, og det er open source. Så hvis man er den type, som godt kan lide at kigge ned i kode og Python og den slags ting, så kan man finde kildekoden, der kører matematikken på GitHub. Og ellers er man altid velkommen til at række ud til mig. Så mens jeg lige lader det her vindue stå, så kan jeg lige gå ud i Teams og kigge på QA-funktionen her, hvis jeg lige kan finde den frem. Et øjeblik her. Rikke, hun har et spørgsmål, kan jeg se. Hun spørger, vi kan normalt lave flere eksperimenter ad gangen. Kan man det med Brownie Bee? Det er et rigtig godt spørgsmål. Nu jeg brugte jeg ikke lige tid på at vise, så lad mig lige hive Brownie Bee frem igen her og gå ind i det simple eksempel. Så matematikken i Brownie Bee er, hvad kan man sige, man får den største viden per datapunkt, hvis vi vælger et datapunkt som det næste. Laver det, så beder om et yderligere osv. Men det er en praktisk realitet i mange virksomheder, at man måske har 4 kolber eller et eller andet. Så man kan lige så godt lave 4 forsøg ad gangen, men så tager de måske et par dage eller et eller andet. Og det vil man gerne udnytte. Så i Brownie Bee, der kan man godt bede om flere forsøg ad gangen. Det kan være, at vi for eksempel kunne bede om 4 forsøg. Så vil det første af de 4 forsøg, som Brownie Bee foreslår, vil stadigvæk være det her, baseret på beregningen af, hvor er det mest nyttigt at lave det næste eksperiment. Så hvis du lagde mærke til indstillingerne, der stod her før, så er de samme for det første datapunkt nu. For de resterende datapunkter, der tager Brownie Bee den tilgang at være, hvad kan man sige, maksimalt eksplorativ. Så det her datapunkt er det sted i vores meterrum, altså på spillepladen, hvor vi er længst væk fra alle andre ting, vi har prøvet før, altså mindst datadækket. Så den kigger på de data, vi har indtil videre, hvor de befinder sig henne i vores parameterrummet, og tager også højde for det eksperiment, den har foreslået her, og så laver den et, der er længst væk fra noget, vi har prøvet før. Og så det næste punkt er bare det samme igen, men som så igen også tager højde for det foregående datapunkt osv. Det kan i praksis, hvis det er let at lave parallelle eksperimenter, gøre, at man kommer hurtigere i mål, sådan rent kalendertidsmæssigt. Men siden de her ikke er valgt på baggrund af resultaterne, men bare valgt i forhold til, hvor vi længst væk fra noget, vi har prøvet før, så er de ikke lige så effektive, altså de giver ikke lige så meget forbedring per datapunkt. Men hvis ens forsøg er billigere, og det der er den begrænsende faktor bare er kalendertiden, så kan det sagtens svare sig at lave parallelle forsøg, det kan man gøre på den her måde. Så det var et godt spørgsmål. Går jeg lige tilbage her og ser, om der er andre spørgsmål, vi måske skal tage.
Lars han spørger, vi har flere ting, der indgår i kvaliteten, men Brownie Bee ligner, at det kun arbejder med et tal. Og der er I ikke de eneste. Men det er et rimelig hyppigt forekommende scenarie, det som du beskriver her, Lars. Og det er der mange måder at løse på. En mulighed er, at hvis vi har flere ting, som vi kan sætte ind på en skala fra 0 til 5, så kan vi gange de tal sammen. Og altså hvis vi nu har 2, så vil vi gange de 2 tal, der er begge to, kan være mellem 0 og 5 sammen og tage kvadratroden af det. Det har den effekt, at Brownie Bee stadigvæk får et tal, som den kan foreslå eller bruge til at modellere kortet med. Men så vil den foretrække at have løsninger, der er nogenlunde gode på begge parametre. Hvorimod hvis man bare lægger de 2 tal sammen og tager gennemsnittet, så kan den finde på, eller den kan slippe afsted med at skrue op for den ene kvalitet og sænke den anden kvalitet, og så egentlig få det samme tal ud. I mange tilfælde, der er der måske også et spørgsmål om, at ja, vi vil gerne øge udbyttet, men det, der egentlig er vigtigt, det er, hvor meget produkt vi får per time. Så der er tit mange måder, hvor man kan inkorporere flere ting i et enkelt talret. Det giver jeg gerne input til på mail, hvis det er en udfordring for jer. Som jeg også sagde tidligere, så er der mange måder at løse det på. Og der er ikke, effektiviteten i dynamisk teori afhænger ikke så meget af, præcis hvordan vi kombinerer de her tal. Det afhænger meget mere af, om vores målinger er pålidelige, altså hvor meget støj der er. Så det er der mange måder at løse på. Alright. Er der andre spørgsmål? Det ser ikke sådan ud. Fint. Jamen, så vil jeg ellers bare sige tak for din deltagelse. Jeg håber, at du har fået noget nyttig viden med herfra. Og du skulle der dukke nogle spørgsmål op i løbet af dagen her, eller de næste tid, hvor du går og summer over de her ting, så er du altid velkommen til at kontakte mig med mailen, I så på den sidste slide, eller række ud på LinkedIn. Så vil jeg ellers ønske dig en rigtig god dag derude. Tak for nu.